Jamen, jeg hedder Tino Kasper Stisen, og jeg kommer fra Greenpeace her i Aalborg. Og vi holder den her udstilling, kan se rundt om os, med om Yangtze River, hvor der er 50 familier, som lever på vandet, som jo nu, på grund af, at der er kommet af den udvikling med forskellige fabrikker osv., har gjort, at selve vandet er blevet så forgiftet, at folk begynder at dø af kræft. De får en masse forskellige udslæt. Og familierne har normalt levet af at fange fisk og kunne fange ca. 20 kg om dagen, og det har været nok til, at de kunne leve af og sælge det videre. Men så på grund af, at det er blevet mere og mere forurenet, så er det blevet sværere for dem ligesom at fange nok fisk. Og da de ikke rigtig kan spise vandet, eller drikke vandet uden at få diarré, så bliver de nødt til at købe vand for at kunne drikke det. Og det er jo også en udgift, og når man ikke fanger noget, og der er mange af dem, de ting, de så fanger, hvis de fanger en fisk, så er det ofte, når de ligesom prøver at koge den, så smager den meget kemisk, sådan ikke noget, de ligesom kan spise. Og det er så ligesom det, vi prøver ligesom at lave det fokus på. Så selve udstillingen kommer af en, der hedder Liu Bang, som er en del af sådan nogle fotografer, der kalder sig The Blind Spot. Fotografer, som det har blandt andet lavet alt muligt fra Tibet og så videre. Og så var der tre, der gik sammen og lavede en udstilling i Kina, hvor vi så har fået lov til at låne billederne og så tage dem med her til, eller få den printet ud og så få den vist her i Aalborg. Så det er sådan lidt, det var en meget stor udstilling nede i Kina. Altså det, vi er jo så lidt sådan en yderbastion for Aalborg eller for selve Københavnerbyen. Så vi prøver ligesom at bringe nogle af alle de ting, som vi arbejder med derovre herop til Aalborg, og ligesom prøve at tage emner op. Som for eksempel lige nu, der arbejder vi på at få Karen Ellemann til at tage mere vare på de marinereservater, vi har. Fordi at simpelthen, vi har Danmarks Naturfredningsforening gør et stort arbejde med ligesom de lokale, altså alt hvad der er på landjorden. Men der skal ligesom også nogen til at sørge for, at vandet bliver ligesom beskyttet, at alle fiskene er derude. Fordi lige nu kan folk jo få lov til at fiske, hvor de vil, uden at der er nogen. Det er simpelthen at sige, hov, det må man ikke. Og det synes vi er lidt for dårligt. Det er sådan, hvis man gerne vil være medlem af vores gruppe, så er det, at vi har sådan en fin hjemmeside, der hedder greenpeace.dk. Vi kan faktisk vise herovre, at der har vi været inde på hjemmesiden, hvor man kan sige, hvad vil jeg gøre? Og altså, jeg vil gerne... Hvad kan du gøre? Og så er der sådan en, der hedder blive frivillig. Og så hvis man trykker her, kommer man så ind på den her side, hvor man skal udfylde sådan en fin formular. Og det bliver så sendt videre til os, og så kan vi så tage kontakt til dig. Og ligesom man kan sige, er det noget, vil du være med, og så hvornår vi holder den næste ting, og hvad vi laver, og ligesom, hvordan det kommer til at foregå. Hvad med ellers koncerts? Er der noget? Ja, altså man skal, vi har, at man skal være over 18 for, som aldersgrænse. Og det er med noget med, at så man myndig, og det er jo ikke alle ting, som Greenpeace gør, og som, altså, som altid er lige, som politiet er lige glad for. Så derfor er det også vigtigt, at man ikke ligesom får hjernevask, eller hvad, at man kan få den på sig, folk til at gøre et eller andet, som ligesom ikke de ville have gjort. Men selvom man går ind og melder sig til frivilligt på hjemmesiden, så findes I jo stadig i Aalborg, og hvor hører I til? Hvor har I... Jamen altså normalt holder vi møde her i Køl, nede på Køl Nordkraft, men det jo foregår jo alle mulige steder, så man næste gang så skal vi måske en tur til Tyskland og holde en demonstration og hjælpe med at lave en eller anden event, hvor man er klædt ud som fisk eller hvad det egentlig nu kan være. Er sjove og spændende ting, ligesom for at sætte fokus på miljøet. Så derfor er det jo meget, hvad hedder det, en flyvende gruppe, ligesom holder til, hvor det er, der er behov for os. Så det er derfor, det er nemmest, og ligesom på hjemmesiden, fordi så kan vi altid få kontakt med en, med noget e-mail eller noget telefonnummer eller sådan noget.